beslutte mig for, at vi laver et maps til Minecraft. Det hedder Skyblock. Og ja, hvis I ikke ved, hvordan man kommer ind på den her map hjemmeside, så skal I bare kigge ned i kommentaren, der står linket med. Nå, men jeg vil vise jer, hvordan man downloader det. Ja. Jeg kan downloade Skyblock 2.1. Hvis du gerne vil have hardcore, så er det 2.1. Men jeg så bare uden hardcore. 2.1. Ja. Så venter vi lidt. 5 sekunder. Det står også i højre hjørne. Der står please wait. Hvornår er den der? Den er lidt langsom, fordi jeg optager. Så ja. Nul. Så vil der stå skip ad, så trykker du på den. Og hvis jeg skal have ret, så vil der komme en hjemmeside frem, hvor der står klik her to download. Så kan man klikke her for at downloade det. Ja, så vil den komme hernede i hjørnet. Og så vil være der om 10 sekunder. 2, 1, ja, okay. Det vil så være der nu. Trykker jeg på den. Så vil den så pop op her. Sådan der. Så internettets side. Nå, så går jeg herned i hjørnet og skriver procent add data. Klikker running. Og så vil der så stå .minecraft. Og så vil der så stå saves her. Det klikker I på. Ja, så har jeg jo alt det mere, ikke? Åbner den her filer. Kan du se. Skal du kopiere det, der hedder Skyblock 2.1 ned i. Skal vi se, hvad den her er til. Og ja. Så i det du husk Skyblock 2.1, så når vi logger ind her i Minecraft, her. Ja. Så sådan. Så skal jeg bare lige skrive koden. Så her. Jeg ved godt. Så det er singleplayer. Og så var det den hed Skyblock 2.1. Så står den her. Og ja, jeg vil desværre ikke vise jer det, fordi at hvis jeg går ind på de her kameraer, så ligger den, men vi kan godt prøve. Ja, den gider ikke. Den er gået i lidt hakkelak. Det er godt, fordi jeg optager. Men tak fordi I så med. Husk at subscribe og like min video. Ja, hej.